Hos Beier Holm hjælper vi mindre og mellemstore virksomheder med forenkling af deres bogholderi og økonomistyring samt udvikling af forretningen. Som rådgiver er vi med, når det handler om drift, investering og finansiering, når forretningsmodellen skal kigges efter i sømmene, når I skal drage nytte af nye digitale fordele, og når virksomheden skal møde den grønne omstilling. For vi er revisorer, rådgivere og sparringspartnere. Men først og fremmest er vi mennesker, der hjælper vores kunder med at skabe balance.